Når skurbyen skal placeres, gælder der nogle særlige hensyn. Der skal være en adgangsvej til offentlig vej eller parkeringsplads, og man skal kunne komme til skurbyen i almindelige sko og uden at bære hjelm. Ledninger skal placeres hensigtsmæssigt, så de enkelte skure nemt kan forbindes med hinanden. Skurbyen skal have god belysning, og vand- og kloakledninger skal være frostsikrede. Der skal være flugtveje i mindst to retninger for alle skure. Flugtvejene skal være mindst 2 meter brede og må ikke være afspærret. Skurbyen skal indrettes, så parkering og oplag af materialer mellem skurene undgås. Skurene skal placeres, så de er beskyttet mod nedstyrtende materialer og generet mindst muligt af støv, støj, vibrationer og lignende.